Nu talte vi om hår, og det er faktisk ikke kun mænd, der risikerer at tabe håret. Nogle kvinder har faktisk også risiko for at blive skaldet, enten fordi de er syge, eller fordi de måske helt frivilligt har valgt det, og dem har jeg inviteret ind nu. Velkommen til Josina Bergsø og Anne Bi Hansen. Også velkommen til dig, Angelina Devine. Josina, du blev skaldet, fordi at du fik en kræftsygdom, eller fordi du blev syg, og så fik du kemo. Vi har faktisk et billede af dig, hvordan du så ud, da du mistede alt håret. Inden, og der er du her, inden du blev klar over, at, eller da du fik at vide, nu skulle du miste alt dit hår, fordi du skulle have kemo. Hvad tænkte du så der? Så tænkte jeg, at jeg gad vide, hvordan jeg kommer til at se ud uden hår på. Og så ledte jeg på Google efter skaldede kvinder og bald women, for at simpelthen få et billede af det, så der var et eller andet at identificere sig med, men det kunne jeg simpelthen ikke finde. Men så var det så, at alt håret røg af, og du lige sådan skrabede det sidste. Ja. Hvad tænkte du så om det at være skaldet i forhold til, at du er kvinde? Jeg synes, at det var fantastisk, at det var et statement, og jeg var en anden person, og jeg fik en anden identitet, men allermest, der tænkte jeg med de kvinder, jeg talte med, som også var i behandling for brystkræft, der tænkte jeg, at det var et utroligt stort tabu at være skaldet, og at det at være skaldet i det hele taget var på mange måder omgivet med så meget dårligt, så vi måtte simpelthen gøre noget ved det. Så derfor startede min søster og jeg, som også fik brystkræft, en mission, der hed Flere skaldede kvinder i det offentlige rum. Og du er en af dem. Du har ikke en kræftsygdom. Du har en anden sygdom, der hedder alopecia, som betyder, at man simpelthen mister håret. Der er ikke noget dødeligt farligt i det. Det er simpelthen, at du bare mister håret. Hvad betyder det for dig, at du ikke har noget hår? Det betyder, at jeg ser anderledes ud, og jeg kan godt genkende det til det, du siger. Anderledes, det er jo både på godt og ondt. Det betyder, at jeg ikke kan gå i et med tapetet ringer. Altså folk lægger mærke til, hvordan jeg ser ud, og det er på godt og ondt. Og det betyder, at jeg er nødt til at tale med folk om, hvordan jeg ser ud, fordi folk har en reaktion på, hvordan jeg ser ud. Hvad betyder det i forhold til din kvindelighed? Er der andre ting, du ligesom må tage hensyn til nu, hvor du ikke har noget hår? Ja, det er klart, jeg har ændret min tøjstil og den måde, jeg går med makeup og smykker på, efter jeg har mistet mit hår. Fordi jeg mistede mit hår, og det betød, at mit look lige pludselig var helt anderledes. Og der skulle jeg lige vende mig til, at nu skulle jeg måske gå lidt mere med kjoler, eller jeg skulle gå med nogle andre øreringe. Jeg skulle ligesom finde mig selv igen og acceptere, at jeg kunne ikke blive det, jeg var før, men jeg kunne blive noget andet, der også var pænt. Angelina, du har simpelthen valgt at barbere alt håret af. Hvordan kan det være? Jamen, fordi jeg mente, det ville klæde mig. Og det gør det også. Jeg synes, du er en god udgave af Demi Moore fra den her film, hvor hun spiller G.I. Jane. Tak. Jamen, og det synes jeg også selv. Og så, ja, så det var sådan en spontan handling egentlig. Så barberede jeg det af. Men der skal alligevel noget til, at man, fordi du havde, nu så ser vi lige et billede her, hvor du før, der havde du så pink hår, langt hår. Men der skal alligevel noget til, at man ligesom beslutter sig for frivilligt at kronrave sig selv. Hvordan kom du til den beslutning? Jeg ved, det var sådan, jeg tænkte, jeg tror egentlig, det vil klæde mig. Nu har jeg haft det her pink i rigtig, rigtig mange år, så nu havde jeg lyst til at prøve noget nyt. Så er der jo mange, altså en ting er, hvad I ligesom er nået frem til, enten fordi, nu er du så blevet rask igen, men på grund af sygdom eller på grund af frivilligt valg. Men hvad oplever I af omgivelserne? Hvordan har de reageret på sådan kvinder med ikke særlig meget hår? Folk, de er simpelthen generelt bange for det. Altså det er det første, det er, at folk, de er bange for kvinder uden hår på. Og så er der det her med, at folk, det, de tror... Er bange for? Jamen jeg tror, at det er fordi, på en eller anden måde, så tror jeg, at man for rigtig mange vedkommende, så er det nærmest som om, man står med det ene ben i graven, hvis man ikke har noget hår som kvinde. Så det er den første, det er den der reaktion, hun skal dø-agtigt. Så det er den ene reaktion. Den anden er, at man ser jo ikke nogen skaldede kvinder, så børn for eksempel reagerer også enormt voldsomt. De råber, se lige den der skaldede kvinde derovre, du ved ikke, eller og hele boldspillet stopper, og du ved, at man tænker, oh shit, skal jeg nu over og forklare dem alle sammen, hvordan det hænger sammen, ikke? Men oplever du, Anne, at mange faktisk også tror, at du er dødelig syg, fordi du ikke har noget hår? Det er meget forskelligt, alt efter, det snakker vi også om, altså hvor godt man lige ser ud den dag. Hvis jeg ikke har makeup på og ser meget træt ud, så er jeg nok mere tilbøjelig til at blive forvekslet med en, der er syg. Hvorimod, hvis jeg gør meget ud af mig selv, så tror folk, at det er et stilistisk valg, og at jeg er meget moderne, og måske også, at jeg er lidt mere spændende, end jeg i virkeligheden er. Så det går faktisk begge veje. Jeg synes, I ser super feminin ud. I skal have tusind tak, fordi I kom alle tre. I morgen der sætter vi igen fokus på hår, og der er det de unge gråhårede, det skal handle om. Og er du en af dem, så skriv til os på god.tv2.dk.